Jeg har forsket i immunforsvaret, og specifikt den del af immunforsvaret, der hedder det medfødte immunforsvar. Det er den del af immunforsvaret, som bliver aktiveret først, når vi møder en infektion, ligegyldigt om det er en virus eller en bakterie, vi møder. Og den består en masse, det her medfødte immunforsvar består en masse proteiner og signalmolekyler, som indgår i de her signaleringsveje fra genkendelsen af en virusinfektion til vi får aktiveret immunforsvaret. Det er egentlig noget, jeg har bevæget mig inden for hele tiden, jeg lavede min bacheloropgave tilbage i 2015, tror jeg. Og jeg har altid synes, at immunforsvaret var enormt spændende. Det er et ekstremt komplekst system, og efter min mening er det nok det mest komplekse, vi har i kroppen. Altså mere komplekst end nervesystemet og end hjernen, fordi at immunforsvaret er til stede alle steder i kroppen, i alle typer væv. Og så faldt jeg over et forskningsprojekt, hvor man kiggede på nogle af de her helt basale signaleringsmekanismer fra et meget grundforskningsperspektiv, men som egentlig havde taget udgangspunkt i en patienthistorik. Det at stå og lave forskning er jo helt klart noget, der er drevet af nysgerrighed. Altså man er nysgerrig på ny viden og prøver at afdække nogle af de her områder, som indtil videre man ikke ved så meget om. Og der har jeg jo været meget interesseret i kroppen, men jeg er ikke læge, så derfor har jeg bevæget mig meget mere ned i små detaljer på molekyleniveau. Men det at få lov til at stå og potentielt arbejde med noget, der ikke er nogen andre i verden, der lige ved. Stå med et helt nyt resultat, hvor du kan sige, at det her molekyle opfører sig lige præcis sådan her. Og vide, at jamen, før det bliver publiceret og kommer ud, jamen, så kan man potentielt være de eneste, der ved det. Det synes jeg har været en enorm fed måde at arbejde på, og det her med, at man kan blive drevet af sin nysgerrighed hele vejen igennem i sin almindelige arbejdsdag, det synes jeg har været fedt.